Så tings og dimser. Så burde der komme en video ud. I må lige undskylde, der er gået noget tid siden sidste video. Men jeg har været lidt syg, og det betyder, at det er blevet lidt svært for mig at optage. Fordi når jeg er syg, så er min stemme, eller det er jo ikke sådan generelt, når jeg er syg, men lige den her gang, da jeg var syg, så var min stemme sådan lidt halvsmadret. Og det fungerer ikke så godt, når jeg har en stemme, der er halvsmadret. Din kamp er klar, jeg sådan, nå. Let's roll. Husk, at jeg ikke competitive. Jeg håber, jeg husker at klikke competitive. Jeg tror muligvis, jeg glemte at klikke competitive, fordi det skulle jeg acceptere. Men ja, dog er jeg stadig lidt med noget hoste. Men ellers så fungerer det rigtig fint. Yes. Det virker ikke som competitive. Så vi går herind igen. Og så siger vi competitive, min ven. Og så begynder den at søge. Men ja, jeg har været lidt syg, og det har været så grund til, at der ikke er kommet nogle videoer. Og så har jeg holdt en god lang pause, fordi jeg var ved at være lidt træt af det. Jeg havde en til med Papers, Please. Jeg ved ikke, om jeg rigtig kommer videre med den, beklageligvis. Jeg skal se, om jeg kan, men jeg ved ikke, om jeg kommer. Jeg synes, det er lidt kedeligt, og så er der ret mange andre ting. Det kan også være, at jeg starter noget LOL op. Endnu et spil, jeg er forbandet for pulet til. Jeg er nok også relativt dårlig til CSGO. Jeg er sådan relativt dårlig til alle spil, jeg spiller. Udover StarCraft. Det er dødt. Men jeg har prøvet nogle forskellige våben. Hvad hedder det? Noget forskellige pistol og lidt SMG, som jeg vil prøve at spille lidt også. Men jeg er begyndt at bruge lidt, ja, Dual Berettas og sådan lidt. Fordi at det der første våben, jeg brugte, det der med, det kun gav 100 kroner, det var altså ikke rar. Men de fleste pistoler har den ulempe, at hvis du ikke headshotter med dem, så er du fucked. Så du virkelig, virkelig, virkelig ude at skyde. Og det er jo ikke særlig rart at være ude at skyde, i hvert fald ikke i den her sammenhæng. Men jeg tror simpelthen, jeg vil bare skippe, til vi kommer ind i en kamp. Og så ses vi der. Så er vi tilbage, og vi har fundet en kamp. Jeg skal lige ind på spillet, jeg bliver nødt til at minimere det for at sikre mig, at vi er inde. Okay, godt så. Så vi køber det der. Okay, vi spiller på, hvad hedder det? Det hedder ikke Office, er det? Jo, er det ikke det, der hedder Office? Tror jeg. Fat, har der nogen ved mig? Så vi går direkte igennem smoke. Det skal du aldrig gøre. Men nu gjorde vi det. Så var det fedt, jeg skal du heller aldrig gøre. Men vi gjorde okay. Han skiftede der bare. Hvad havde ham der MVP? What the fuck? Han skød mig med en MVP. Så var han her. De har det med at ramme lidt over. Jeg skal sigte. Og jeg skal give mig lidt med, hvor jeg sigter den. For enten så sigter jeg for højt, eller så sigter jeg for lavt. Sniper. Lige der. Nå, ja. Det der kunne jeg så heller ikke gøre så meget. Det er det, der for, altså det værste er, det er sjældent, når de sådan, med en pistol vil du gerne være sådan en middel afstand mellem folk. Så snart du kommer op for tæt på dem, så gør deres pistoler alt for ondt. Jeg hader folk, der shifter. Vi går til så snart. Hvis jeg ikke rammer den første 4-5 skud, så er jeg sådan pænt for, så er jeg død. Nå, der er en, der har en LP. Det er hyggeligt. Okay, det går da alt for godt for mig lige der. Okay, skal vi ikke prøve? Ah, fik ham! Det ved jeg så også. Ja, jeg hoster stadig lidt, det må jeg undskylde. Prøver vi den her. Det er fordi, den her, den er 100 kroner billigere end den der Dual Berettas. Og den skader mere mod, eller den gør mere skade mod folk, der har rustning på.
Men den skyder lidt langsommere, den har mindre skud, og den er værre på længere afstand. Den er mere upræcis på længere afstand. Så det er sådan lidt, hvad man skal vælge. Og jeg tænker, sådan en map her. Det er sådan lidt, fordi man kunne godt sige, jamen den her, den går mere skade, men så kan du også sige, den her, den skyder hurtigere. Skyder to gange hurtigere og gør rustningsbeskadelse. Ej, de gør næsten lige så meget med rustninger. Så vi tager dem her, og så tager vi en flashbang en omgang. Og vi, det her, det er endnu et map, hvor der er gidsler, det var det sidste også. Så vi skal simpelthen bare redde gidslerne, som CT. Åh, luck. Åh, crap. Okay, vi dør lige så stille her. Gør jeg det, jeg ikke skulle gøre? Heldigvis ramte et flash. Ej, jeg er fucked. Ah, shit. Nå, han ramte headshot, så det var lige meget. Det var lige meget, jeg havde 20 liv. Nå, nu er det op til vores dude her. Godt. Nej. Ej, det var rimelig tydeligt. Nej. Det kunne han ikke. Det går han virkelig ikke. Nå, vi prøver at tage dual berettas igen, og vi er ikke armor. Jo, vi har armor. Let's do this, guys. Så. Lad os fucking prøve at se, om vi ikke kan vinde. Det burde vi godt kunne. Da. Lad os løbe op her. Du kan jo få bedre våben nu, fordi de vandt første runde. Ah, pisse, jeg vidste, at jeg var inde bagved, men jeg var bange for, at der også var en foran mig. Det der sted, det er virkelig irriterende at skulle løbe ind. Nå, ja, de har så heller ikke valgt at købe andre pistoler. Vi ser ud til at have dem nu. Men det kan hurtigt ændre sig, okay. Inspector Gadget. Inspector Gadget. Lad os se, okay. Der var en, der røg der. Godt, der er også en, der røg fra det andet hold. Jamen, der er faktisk ikke nogen. Jeg kan ikke få noget at skyde. Jeg skyder heller ikke selv. Det er sådan set det vigtigste. En mod to. Det kan vi sagtens tabe den her. En respekt, han er dårlig. Her vil jeg så med hans deagle skills. Nej. Ej, det var faktisk ret godt skudt. Men det var, han sigtede lige. Han sigtede på hans fødder. Det var, det var ikke så godt. Han kunne dog godt have fået ham, hvis han havde sigtet mere på hans mave. Det er lige hvor man skal sigte den. Det er sådan meget, du når til den der sigte under en ildkamp, så det er hvor du holder den til at starte. Inspector Gadget, nu skal vi dræbe nogen. Okay, det var fint det der. Så ser vi bare. Godt, han døde. Der er nogen her. Okay, men vi er noget, der gør lidt skade på ham. Jeg havde mistet lidt for meget liv til den der ildkamp. Ah, men jeg tror faktisk, jeg var død lige meget hvad, for det er den første start, der kan være op, ikke også? Så... jeg tror, vi har den her. Kræver bare lige, folk skyder lidt bedre end den der. Ja! Good job, guys. Så står det 1-2 til dem. Det er vi ikke helt glade for, men lad os nu se. Nu har vi jo tjent lidt penge, fordi vi vandt den runde, så lad os se, er der ikke lige noget med mig og en UMP. Den er virkelig lort, men det er det billigste våben. Eller, ja, counterterroristerne har et lidt billigere et. Nej, undskyld, terroristerne har et billigere et, men det, jeg kan godt lide at bruge det samme våben på begge sider. Maxine ellers, det terroristerne har, det er en Mac-10, og den er altså også ret god. Har en ven, der er fantastisk god til at bruge den. Okay.
røgforgiftet der. Ja, vi prøver bare at kaste den her splash ind i dem. Der var en der. Han fik ham bedst. Jeg løber igennem her, for de burde ikke have en til at beskytte her længere. Så vi burde kunne rykke direkte. Ah, pis. Okay, han ramte altså også bare ikke, så jeg løber også lige ind i smasken på ham, kan man så sige, så. Jeg havde heller ikke så meget liv. Okay, jeg ligger faktisk ret godt placeret på vores kummer. Det ved jeg ikke, det gik så godt for mig, for ofte traded mig selv for en død. Ja, jeg står faktisk, jeg er død flere gange, jeg har slået ind i el. Ah, pis. SMG, dude. Jeg tror, han er i en lorte situation, han er P. Behind you. Nah. Han løber ud i siden. Han er der. Ja! Det var rigtig godt at gå ud, eller... Nej, det var faktisk ikke godt skudt, men det var godt gået. Ja. Det var godt set. Vi tager lige at tage en deagle, kan jeg mærke. En deagle, den skyder meget kraftigere end den første skud, er mega præcist, det andet skud er ikke ret præcist. Så der går du efter at holde dem, ja. Der går du ikke efter headshot mere end det første skud. Jeg tror, jeg så en der. Ja, der var en der. Ude i siden. Smoke. Covering with smoke. Ah, piss. Det var så verdens første flash. Oh shit, okay, han. Hvordan frik han er da god til at ramme hexet ham her. Ja, det var altså det, han interessant god til. Respekt, kom så respekt. Det er det ser ikke så godt ud. Vi plejer at tabe når vi er foran, og nu er vi bagud. Kom så. Sådan der skal den gøres. Kort og kontant. De fører os kun med en, hvis de vinder den her. Og hvis man har taget, vi har taget rigtig mange. Nå, når nogen har taget en MVP. Jo, ja, der var jeg. Så en af deres har en MVP næste tur. Og det er jo ikke så smart. Åh, vi har ikke ret mange penge, så jeg køber bare nogle nye Berettas. Woohoo. Han er lidt ked af, at han mistede sin MVP. Så. Det var ikke så smart. Men ja, hvad kunne man gøre? Oh shit, han havde B ham der. One word up. Flashbang out. Covering with smoke. Okay, jeg ramte en gang i headshot, og så ramte jeg. Skade. Jeg sidder lidt og overvejer, hvad for nogle jeg skal bruge. Jeg tror, jeg bruger Duper Ritters. De er sjove. Men det fede er, at du
skal ret hurtigt, de rører ret hurtigt opskydende, så du skal sikkert lige lidt under hans hoved. Gerne. Tror jeg i hvert fald. Det var da så verdens dårligste sigtning. Ah, fuck, crafting. Nå, jeg troede, du var en teammate. Det var min. Der døde vi da så at sige alle sammen. Det var da meget interessant. Hvordan vi alle sammen lige formåede at dø der. Hvor mange, hvordan ser min økonomi ud? Så det var bare lavet 603.000. Burde godt kunne købe en UMP næste runde. Det kan være, jeg skal gøre det. Det kunne eventuelt godt være en god idé. Så jeg køber en UMP næste runde. Hvad? Er der nogen? Ja, der var nogen. Ej, det er svært at se når, i det der rum, for der er ret meget detaljer. Og blod og pis og møg, man lige kan se. Hans hud, der er fjendens hud ligner åbenbart irriterende meget blod. Nå, ja. Det er også lidt at forveksle. Terrorister og blod. Så lad os se, om vi ikke kan gøre noget nu. Jeg tænker på, at man kunne gøre det, at man kunne købe en en TZ, altså den der automatiske pistol. Og så kunne man hver gang, hvad hedder det? Jeg stroppede en pistol for at samle en stil op. Den var samlet op. Jeg har ikke nogen pistol. Men må ikke, jeg overlever. Der ser jeg. Fik ham simpelthen. Så er det nu jeg burde flash smoke og så flash. Og så siger flash og så må jeg løbe ind. Ah piss. Okay, den rekyl var lige lidt kraftigere end jeg troede. Jeg var faktisk pisse tæt på. Hans rekyl var lige lidt kraftigere end jeg lige gik og huskede. Det kunne jeg godt have fået. Det skal jeg være ærlig at sige. Den rekyl var lige. Det er også lidt at få gennem mod kraft. Sådan en rekyl er. Nu køber vi bare et flashbang. Måske også en toggranat. Det kunne faktisk være fedt. Jeg ved ikke hvad den skulle gøre andet end en røggranat. Men det tager et navn. Toggranat. Nå, lad os se her. Der er ikke, jo der er to, der er en. Ja godt, de så mig godt derhen. Åh, jeg bliver overrigget nu. Okay, ja okay, jeg havde troet jeg kunne løbe ind. Nå, jeg bliver omringet. Og så blev jeg skudt i ryggen. Jeg troede ikke han kunne løbe mig så hurtigt. Jeg skulle have løbet en anden vej rundt. Tak. Ja, vi får også, det var også bare flæk lige nu. Det er også ikke særligt at foretrække. Men det kan vi ikke gøre så meget ved. Lad os se. Hvad gør vi nu, ja? Han misforstod lidt våbnet. Der var i stedet på, at slå ihjel. Men han havde hjelm. Altså man kan også sige, at den er 200 billeder. 100 kroner billigere, men vi snakker 100. Ej, de fører kun dobbelt. De kunne, ja, vi skal nok lige begynde at flække lidt. Så skal jeg en chance. Ah, fuck dig endda. Ah, pis! Der var en der. Nå, der tog begge alle vores der så også lige. Jeg nåede at få ham der med AWP'en. Problemet var, at der var en bagved det der sted, som bare lige plukkede mig i ryggen.
Men man kan sige det på en anden måde. Jeg fik en med en AVP til gengæld for to Dual Berettas, eller et par Dual Berettas. Nu skal ikke. Men så kan man også vente om at sige, at det var ikke så godt, at jeg traded mit liv sådan der. Ja, det var jo mindre godt. Nå, okay, skal vi prøve at hygge os lidt her? Tungt, og så tager vi bare en supernova. Supernova. Prøver vi se, om vi kan hygge os lidt med den. What's up, everyone? Det burde være irriterende god på det her map. Læg mærke til, at jeg siger burde. Kom her, stik ud, du. Kom her. Nå, hvor red. To træffer, okay. En AK 4 træffer, og så det er skadet 100 et eller andet. Hvad fanden er det for et OP på dem? Og en AK, den hekser, okay. Det er jo sjovt, at en AK gør så irriterende meget skade. Jeg kan selvfølgelig også bare selv begynde at bruge den, men... Det er svært at gøre noget ved. Ja. Hvad gør ham der nu? Det er vand, tiden gik. Vi har sådan en bot, okay. Der er der en, der er livet også, fantastisk. Det har vi sikkert haft halvdelen i gamet, jeg har bare ikke lagt mærke til det. Ach, jeg hader fucking AVP'er. Kom så, skyd botten, ja. Ah, fuck. Ja, de er også bare AVP'er alle steder. Der er flash. Sådan nede. Ah, piss. Okay, one more with op. Åh, kom der. Ja, yeah, good job. Ah, piss. Fuck, AVP'en er OP. Den er da møj hammernes irriterende. Der var jeg nu. Ja, nu vil jeg bare samle AVP op for det win. Så det er jo det er jo et jobspil det her. Let's not lose a hostage. Lad os se, om der er noget, vi kan gøre her. Der er en der. What the? Nå, okay, helt værst. Ah, men de har jo også
fucking 4 AWP'er. Det er da... Det er da klamt at se på. 4 fucking AWP'er. Det er bare verdens... nemmeste, hvis ikke anden... nemmeste. Og hvis ikke det, så anden nemmeste våben at bruge i det her spil. Nå, men jeg kunne også købe en MP, for det er det eneste, jeg rigtig kan gøre. Jeg ved ikke, om jeg har hovedet til dem. Hvad har jeg? Jeg er ping, jeg har 5.000, jeg har rundt. Vi satser på, at det kan hjælpe os. Vi kan også vinde den her. Det kan også være rigtig rart, så tror jeg, vi har ret mange MP'er. Folk kan finde ud af at samle dem op. Kan du vide, hvornår vi skifter side? AWP, flashbang, flashbang, og måske en rykker det. Jeg ved ikke, om det kommer til at gå det her. Jeg kan godt være bange for, at de har så mange AWP'er, at det ikke rigtig fungerer. Let's go! Jeg kan godt tage, at vi fik ham. Åh, jeg kan ikke gøre noget der. Stik hovedet fra ham. Okay. Ja. Der er jo bare sådan nogle kampe her. Nice team. Ja. Ja. Ja, jeg ved ikke hvad jeg skal sige. De andre er jo nok bare bedre end os. Og det er også fint. Jeg hader bare når det er grund af fucking AWP'er, de er bedre end os. Fordi en ting er, når de sådan bare er bedre til at skyde, for så kan jeg altid prøve at øve lidt og så prøve og se om jeg kan gøre noget. Men når de fucking har AWP'er, altså du kan jo ikke... Hvis du piker, så dør du. Og hvad, de skal have tre steder. Hvis de har to steder, hvor de har P'er, så kan de holde der. Men det er vel også normalt. Okay, ja, dem. Hvad havde jeg lige glemt? Her blev jeg skudt ned til 11 liv, så ikke for at det var nok, så blev jeg fri. Ja. Jamen. Det fungerer jo mindre godt, det her. 11, 3, det er noget virkelig uinteressant at se på. Jeg fik bare en. Nå, lad os se her. Hvis vi kan love for AWP'er, så har vi måske en lille chance. Ja! Det er jo kun 12. De skal bare vinde 3-4 gange mere, så har vi tabt. Men... hvis vi kan forhindre, at det sker, så har vi vundet. Alright team, let's fucking do this. Ja, der er noget godt skjult. Nej. Jeg løber ind til yellow, fordi... at han kan ikke rigtig få støtte.
Ah shit, jamen han løber da også bare ud af headshot og mig, det er også helt fint. Det er da intet galt. Headshot igen. Ja. Han forstår godt hvordan skal. Nå, ja, han er blevet reddet. Så det vil sige, at de fik en indkomst. Og hvis han dør, ja. Og vi kan ikke købe noget på grund af, vi fik ikke nogen penge. Så lad os da se. Ah, den der, den gør intet skade. Jeg prøver. Jeg skal nok bare lade være at købe noget. No problem. Da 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 da. Nå. Da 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 da. Okay, det ser ud til, at min team faktisk klarer det her. Det kunne da være fuldstændig krig-krig, hvis de gjorde det. Nu kan kommentaren gå lidt i stå, men der er ikke så meget kommentarer ved det her spil. Det er lidt kedeligt. Men det ser ud til, at de har en chance for at holde der. Og det spil var en fuldstændig sikker. Jeg vil næsten sige, at Green skal gå tilbage på sin plads, fordi ham, ja... Orange, han har lidt svært ved. Ja, godt gået. Good job, guys. Okay. Ja. Yeah. Vi køber Dulba Rivers. Fuck MVP. Godt job. Vi går bare tilbage. Holder en sikkerhed. Ja. Der er ikke nogen af mine skud. Fik ham heldigvis. Godt gået. Jeg skal blive bedre til lige at sætte lidt ned ad, når jeg skyder. Jeg forstår ikke meningen med at smide en firegranat derhen. Og
det var altså vores hold, der gjorde det. Undskyld, hosten. Han fik en. Det er godt. Ja. Hvad fanden gør jeg i sådan nogle situationer? Nice team, nice. Yeah. Jeg er sikkert nederst, ja. Fuck. Ej, der er, jeg er over en bot. Nå, tillykke. Noget med hende ud om PC'er. Eller jamen, jeg er lige så fucking useless. Okay, han har en shotgun. De havde en shotgun. Ja, de må ikke vende en mere. Nå, det er, vi kan kun få det til at gå uafgjort lige nu. Stiger. Det er jo mindre grad godt. Nå, ja. Hvordan døde jeg af 66? Nå, okay, jeg havde højende alt. Nå, ja, I skal have tusind tak for at se med i det blev en kedelig video, det var jo et skyld. Men ja, sådan var det.